Jeg er fra Frederiksberg brandstation i København, og jeg skal ind lige om lidt og smage noget mad for nogle gutter, som har påbegyndt en 24-timers vagt her klokken 8. Og jeg må mildest talt sige, at selvom jeg godt ved, at de ikke er kokke, så har jeg ret store forventninger. Fordi jeg har altid hørt nogle rygter florere omkring, at de er ret gode til at lave mad, så jeg håber, de disker op med noget, der er lidt bedre end brændende kærlighed. Er det mig, eller dufter der ikke lidt brændt? Det smager sådan lidt, som det ser ud. Sådan lidt tutti-frutti-agtigt. Ej, for helvede, mand. Flemming er ældst ud af fire mand på køkkenholdet. Han har været brandmand i 26 år. Sammen med Carsten, der har været i korpset i 16 år, styrer de i køkkenet. De to andre, Bertel med 25 år på banen som brandmand, og yngste mand, Torben med 9 år, er så dem, der skræller gulerødder. Jeg er da sikker på, at når jeg har fået nogle flere år herinde, nu har jeg jo kun været her 12 indtil videre, så vi er der med tiden også blive meget bedre til at lave mad. Men uanset hvem, der laver hvad, så står menuen tit og ofte på pasta. Hvem er det? Kom indenfor. Lav. Det er kok. Bo. Flemming. Hej, Flemming. Velkommen til. Hej, Bo. Carsten. Hej, Carsten. Er I i gang, kan jeg se? Ja, ja. I fuld gang. Er pastaen færdig nu? Ja. Er vi der? Ja. Skal jeg bare sætte mig ind på en? Ja, det er sgu da godt. Ja, du er gæst. Du er gæst, jo. Hvad er der, faste pladser, eller? Ja. Du må ellers spørge de gamle, hvor de vil sidde henne. Ja, men du må godt sidde for bordenden i dag. Hvad har I valgt at servere? Ja, bare en klassisk frokostret her, fordi det skal være lidt nemt og hurtigt. Så det er røget bacon, der er svitset, og så med nogle peberfrugter og lidt løg og lidt hvidløg og lidt chili. Men værsgo. Og hvordan finder I ud af, hvad I laver? Ja, det er slåskampen om morgenen. Det har vi styr på. Hvem det har vi styr på. Det gør Carsten i dag. Men hvad skal vi have i dag? Flæskesteg sandwich. Det er en klassiker. Den der forlorene skildpadde, vi lavede, den var også god. Jo, den med dåse. Stopper I, mand. Jeg vil sige thai-gryd. Hvad med fiskeri? Og det kommer også an på, hvem der er her, fordi så har vi nogen, for eksempel mig selv. Jeg kan rigtig godt lide lam og fisk, men det er der så nogen, der ikke kan. Som lige i øjeblikket kunne det også være meget rart, men altså, når man spiser noget mad, som vi gør her, så skal det altid være så farverigt og fint og nyt, og vi skal altid rundt i hele verden og inspirere. Altså ligesom i dag. Ja, men man kunne godt tænke sig nogle gange, at man kunne genindføre nogle af de der lidt ældre retter, men bare en sund og lækker variation, ikke? Det synes jeg kunne være fedt. Ja. Altså noget, som er forholdsvis hurtigt og nemt at lave, men så stadig er lækkert. Jo. Altså. Jeg vil slet ikke bedømme jeres evner som kok med at skære ud i tern, eller mangel på sammen, eller forsøg på det. Jeg synes, det smager sådan lidt, som det ser ud. Sådan lidt tutti-frutti-agtigt. Det er jo ikke fordi, at jeg ikke kunne spise det og ikke at blive mæt, men det er jo bare ting op på en pande. Tak for forsøg på mad. Velkommen. Ud og købe ind. Nu ved jeg jo godt, at de ikke er kokker her, men det virker lidt som om, i hvert fald det, jeg lige har smagt, at det handler mere om, at det skal gå stærkt. Stærkt, sådan, så vi ikke kan blive afbrudt, og så kan vi få noget i munden med det samme. Jeg synes godt, man kunne forvente noget mere, selvom de ikke er kokker. Vi bliver nødt til at køre i brandbilen, fordi at vi er jo på vagt, så det er derfor, at vi tit bliver set holdende ude i supermarkederne og sådan noget i brandbilerne. Det er af naturlige årsager, fordi vi hele tiden skal være klar. Mens drengene er ude at handle, kan jeg jo passende se mig lidt omkring her på brandstationen. Godt, jeg har tabt mig. Hej. Hej, Jette. Velkommen til, Bo. Hvad laver du her? Jeg passer vagtcentralen. Kan du ikke fortælle mig lidt, hvad går du ud på, når du er her? Jamen, vi overvåger sådan set. Det er sådan det lidt nøglefunktion. Nu kommer der faktisk lige en alarm. Hvad var det for en form for alarm, der var nu? Det var ild i lejlighed. Ild i lejlighed? Ja. Og så er de ved at sætte tøj på, og nu kører de simpelthen ud? De rykker ud, ja. Der er jo dårligt nok gået 30 sekunder. Ja. Sejt. Så mens det ene hold slukker branden, er det andet ude at handle. Hvis I står for de processer her, så kan jeg klare Flemming og mig salaten, ikke? Skal vi fryse mig så? Ja. Er det økologisk pasta? Økologi i min vare, du. Normalt så går vi efter tilbud, ikke? Og så er det ikke økologi, vi kigger på. Hej. Hej. Kan du ikke skaffe os nogle kyllingebryster? Skal der have løg? Det kunne vi godt. Carsten, ved du, om vi har løg derhjemme? Jeg tror, der er ret mange, der meget gerne vil bytte sko med mig lige nu og være i det her univers. Altså, selvom man kan ikke lade med at tænke på, at der er også noget skræmmende ved det. Man kan også godt se dramaet, den måde sutskoene står, og der er en enkelt dragt over i hjørnet, der bare lige står klar, så de vitterligt bare skal tage sutskoene af og hoppe ned i den og så på, og så er afsted, ikke? Og her står jeg helt drama-queen-agtig og bare venter på, hvorfor laver de ikke mad?
Jeg vil bare have mad. Skal vi ikke lave det her? Så forret. Det er på tilbud, tror jeg. Er det blommusling? Ja. Vi går helt bagover, hvis du ser sådan en musling der. Nej. Hold nu op, det gør vi da. Det er da super der. Jeg ved meget om alt, men muslinger ved jeg ikke noget om. Nej, det ved jeg altså ikke, at det er noget. Jeg tager den her. Det er mig, der skal bruge det. Det er dig også. Jeg lægger lige det her stykke flæsk herinde, gutter. Ja, det er til pasta. Nej, jeg sætter lige pastaen også over, så de er klar, ikke? Pasta igen. Hej, Bo. Ja, det er pastakøkkenet, du er kommet til i dag, jo. Så vi skal have en pastasalat med noget kylling. Og så er der en lille kreation af en forret af nogle blommuslinger. Og det er faktisk lidt af et eksperiment, faktisk, fordi det har vi ikke lavet før. Okay. Så skal den reagere, står der på pakken, ikke? Der sker ikke skide mere. Ej, lad være med det. Kom nu. Virker det her? Der er ikke noget, der taler til os her. Der står der to voksne mænd i tights. Halløj. Og siger, så skal man slå den, og så skal den reagere, det skal den. Eller så skal den dø. Den lukker sig, den her. Sådan det gør den her også. Kom, de er færdige. Det, skal yes, det står her på pakken. Nej, ikke, kom nu. Sover ikke, den skal jeg ikke have. Kom så. Det er første gang, vi prøver. Kom så, Maja, vi fortsætter. Ja. Man skulle tro, at sådan fire fuldvoksne mænd i deres bedste alder, der er vant til at lave mad, var bedre til at strukturere sig selv. Alt flyder over det hele, ikke? Vi mangler faktisk også lidt bordplads. Der er faktisk bare her, der mangler at ligge noget. Ja. Hvis vi nu gjorde sådan her, så lå der også noget der. Så lå der noget der også. Den smager ikke af en fis. Ikke rigtigt, synes jeg. Den smager af pinjekerner. Den smager af pinjekerner? Ja. Pinjekerner med noget grønt græs. Og så får man en baseballkøl bagefter i ansigtet med hvidløg. Ja, der skal meget mere basilikum i. Ja, det kan man så også se på farven. Ja, men det er rigtigt. Ja, der skal også spise. Flemming! Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal lige over i Irma. Hvad skal du i Irma efter? Jeg skal efter noget mere basilikum. Nå, hvordan går det med muslingerne derinde? Jamen, det går hurtigere. I praktiserer. Ups. Jeg er tilbage. Jamen, jeg havde simpelthen for lidt. Nu er det ikke for at give noget pres, men blommuslinger er jo en af mine favoritspiser. Ja. Nej, det sagde man. Det sagde man. Jo, svær du ikke. Kender jo ikke den version, du har tænkt dig at lave, men... Det er der ingen jæs, der gør. Vil du smage den? Det vil jeg gerne. Du kan jo komme over til mig. Nå ja, hvis du er bevægelsesøkonom. Ja. Når nogen siger, man... Hvorfor er det, du synes, den er god? Jamen, nu synes jeg, den smager basilikum, jo, som jeg gerne vil have. Prøv at komme citron i. En lille smule. Det må man ikke. Man må jo alt. Hvad smager den af? Den smager dejligt. Ja, den her, den er der skarp. Der er ikke nogen af dem, der er rigtig skarp. Lige prøv at hente en kniv, der er skarp, så kan jeg vise dig. Hvis du piller et enkelt løg til mig, bare for at I kan mærke fornøjelsen. I de første fire andre mænd, der har fået lov at røre den her. Nej, det er slet. Prøv at mærke forskellen. Den smutter jo igennem som smørvand. Det er jo helt vildt. Man skulle tro, at de har levet et helt liv sammen. De virker helt upåvirket over, at de skal til at lave mad til mig. Man kan godt mærke det lidt i krogene her og der, og Bertel han måske gået op for mig, at det var måske ikke det heldigste, at han valgte blommuslinger, som jeg ville med. Men de går på det med mandsmod. Skønt. Hvad sker der med sådan en salat her, når den ligger i en væske, nu er marineret? Bliver den ved med at være spændstig og sprød? Nej, så mørner den. Og bliver slatten, ikke? Ja. Der er jo en halv time til, vi skal spise. Få træk smag ind i alting med pesto. Ja. Og så 2 liter fløde, eller? Nej, det behøver sgu til en halv. Og så til noget. En halv der? Nej, der er hvidvin. Hvidvin. Og hvidvin? Hvidvin. Okay. Og ja, noget ubestemt herkomst. Jeg ved godt, at det er hyggeligt at stå og røre i det, men det kan jo ikke brænde på nu, kan det? Ja, det ved jeg ikke. Jamen, jeg tænker, kan væske brænde på? Nå nej, så er det derfor, man lader det store koge ind og det der. Ja, naturligvis. Ja. Hvor lang tid skal det have? 12, men så sagde du lidt mere, så de skal have 14. De får 14 her af mig. Ja, nej, nej, vi holder øje med dem og ser, når de er åbne. Og når de er åbne, så guffer vi dem. Har du større tallerkener til de der 3 blommuslinger? Prøv at høre. Jamen, jeg havde forestillet mig sådan lige, at vi bare ind og så ind. Det var løbende servering. Ja. Det vil sige, at du vil bare præsentere dem for en tallerken med en citron. Nej, så lad os det. Prøv at høre, nu er jeg ikke klar over, at I har valgt den største tallerken. Jeg prøver lige at se, nej, jeg ringer til alarmcentralen, der siger det. Kan vi få den annonceret over hele anlægget? Vi spiser klokken 15 over 6. 10 år. 10 år nu?
Ja, nu bliver vi blevet enige om 5 år. 5 år. Det er om 3 minutter. Jeg har ikke det battle. Hej, kunne du fortælle, at der er mad, når maden er færdig? Nej, 5 år. Vi skal have serveret citronen. Vi skal have serveret citronen. Er den god? Så skal I orientere om, at I skal ikke være nervøse. Maden skal nok komme. Vi er bare lidt forsinket. De er færdige. Ja, de er bare sæt jer ind, så kommer maden. Ja. Skal vi bare sætte os ind? Ja, vi skal bare sætte jer ind. Jeg tænkte, det var sjovt at lige finde med, hvad der sker nu. Okay, så kigger vi. Det ser sgu da fint ud. Det ser da super lækkert ud. De er åbne alle sammen. Det er showet kører. Yes. Kom bare, så får de noget sovs bagefter. Hvorfor skal bærene ikke have citronen? Tag et brød endelig. Meget gerne tag et brød. Ja. Må jeg stille et spørgsmål? Vi talte det der om, at de ikke må være gået i stykker, ikke? Ja, der må være sådan en. Ja, den er nok gået i stykker i gryden. Nå, den kan jeg ikke spise, så vil jeg være død, ikke? Ja, velbekomme. Boys, har I husket at skylle muslingerne? Nej, for helvede, mand. I må godt hoppe ind den, for I er 4 ude, så I kan godt med op til dem. Jeg glemte altså at slå for kyllingebrysterne, Karsten. Nej, det er... Det er jo ikke i orden. Ja, nu er de så konstateret, at det er en fejl, så vi er lige nået ud, så sprøjten bliver genetableret alarmskabet. Okay. Og så bliver tænderne lige her, vi bliver så sendt hjem. Vi kører med udrykning hjem. Hvorfor? Det er mine kyllingebryster. Nej, kunne du ikke lige kalde op på første sal og se, om der er nogen, der reagerer, og så lige få slukket for mine kyllingebryster ind i ovnen, og så tage dem ud? Nej, det er min kyllingebryst. Er de ikke taget ud? Ja, de er bare slukket, mand. Det er jo dybt uheldigt for. Altså, det er jo så ærgerligt, men det er jo vilkår. Altså, alt er klar. Kyllingebrysten står i ovnen. Muslingerne, som skulle laves spot on på minuttet. Og så går alarmen. Men nu har jeg prøvet at køre en brandbil. Prøv at tage en musling. Kan I mærke, hvordan den er gummiagtig? Mm-hmm. Ja. Lige når den åbner sig, så er den blød, dampende varm. Jo længere tid den får, jo mere går den over og bliver til sådan en gummibold. Du sagde det faktisk til at starte med helt rigtigt. Når den har åbnet sig, så er den færdig. Det er jo verdens nemmeste ting at tilberede. Jamen, det er da urimeligt, det her. Det er jo ikke rimeligt, at man midt i blåmuslingerne kan høre og køre med. Man har brugt så meget tid på det. Er jeg den eneste, der har fået sand i mine muslinger? Nej, jeg havde faktisk kun i min den sidste. Okay. De andre var faktisk gode. Ja. Ja. Lad os håbe, at bruschettaen her, den redder dem. Jeg tror ikke, du kan godt gå ned og tale om flere. Faktisk så har I formået at ødelægge en klassiker. Er det? Hvad så det? Ja, det må man sige. Drenge, hvad siger I til at komme meget ud i køkkenet? Ja. Allerførst noget af det, jeg faktisk for Rosia allermest for, det var, da vi sad derinde. Det ryg. Det var imponerende. Nå, er det, vi skulle ud og køre? Ja, det skulle ud og køre. Nå, det var imponerende. Man vidste, hvad man skulle, og man gik ned, og vi var afsted på et sekund. Men at se den måde at arbejde på, er noget af det, jeg virkelig vil prøve at arbejde mere med. I forhold til det kaos, I så ellers laver, når I står i køkkenet. Hvordan I roder rundt og det der. Det er super. Ja. Tak for vi lever endnu, tak, ja. Og der var ikke sket noget derude. Nej, det blev afblæst. Ja, tak. Vi ses. Ja. Det gør vi. Ja. Det godt. Det var måske ikke helt så godt, som det kunne have været, men det kan være, vi kan gøre det bedre næste gang. Måske. Det var fint. Det er nogle skønne drenge. De sprudler af livsglæde. Når man tænker på, hvad de egentlig beskæftiger sig med, så er det jo dejligt befriende, at de også kan koble af på den måde. Men der er noget Bambi på glat is over dem også. Altså, det er som om alt det, som de har lært at bruge i deres job, glemmer de, når de går ud i køkkenet. Det er sjovt at se på. Det er ikke så sjovt at spise. Men I er jo vant til at slukke brænde. Jeg har behov for at... At få tændt en. At få tændt en. Østers. Ja. Ja, man skal bare give jer det, ikke? Så holder I kæft.
Efter den præstation, jeg så i går med blåmuslingerne, så giver det sig selv. Jeg er simpelthen nødt til at give de her drengerøve en rigtig introduktion til, hvordan man tilbereder sådan nogle. De får en klassisk, så får de en våget version, og så får de en rigtig drengerøvs blåmuslingret. Så må vi se, om de tør. Sig mig, er der mandfald i dag, eller...? Ja, hvad det hedder, Ballen er blevet syg. Det kan være, det er de der muslinger, han fik i går. Jamen, I har jo fanget det helt rigtigt, blåmuslinger. Det gik ikke så godt. Så vi laver nogle versioner på blåmuslinger. Okay, spændende. Men I er jo vant til at slukke branden. Ja. Jeg har behov for at... At få tændt en. Det kan vi klare. Jeg har tændstikker her, hvis der. Nej, det ved jeg ikke. Prøv ikke det der hjemme. Ikke fordi jeg nogensinde har været spider, men det er jo sådan lidt spider-agtigt, og der er jo noget hygge ved det der. Vi kan jo godt lide bål. Nå, prøv at se. Den måde, jeg godt kan lide at rense på, det er, at jeg har faktisk bare en lille kniv, og så skraber jeg der. Ja. Der er rigtig skæg her, ikke? Men det, der er det komiske, selvom de kommer fra vandet, så kan de faktisk ikke tåle at ligge der i lang tid, for så drukner de. Okay. Så står der noget græn hernede. Bare lidt. Så bruger vi det her som sådan et form for tæppe. Hvis I hjælper hinanden ad med at holde, så kunne jeg godt tænke mig, at de ligesom stod op, og så kører vi rundt. Så du simpelthen kunne få dem til at åbne sig sådan med op. Præcis. Så hvis I gør det, jamen, det var det. Så tænker jeg, at vi lægger lidt rosmarin. Ja, sådan der. Og vi tager noget timian. Ja, så skal vi bare passe på fingeren. Sådan der. Og så lader vi den simpelthen futte af. Prøv at se der. Der begynder de at åbne. Ikke endnu. Nej, nej. Det kan jeg godt se. Der er nogen, der har begyndt at åbne sig. Hold da. Vil du have en ud? Ja, lad os lige prøve. Ja, sejt. 30 sekunder, dreng. Det er sejt. Tænk, hvis man kunne gøre det på sin restaurant. Ja, jeg tror, vi er der. Og prøv at se, de poppede op. Går man ind. Ja, hvor lang tid fik de? De har fået et minut. Så åbner vi drengen sådan her. Ja, værsgo. Ja, ja. Ja, det kan være. Rigtig ro. Hvordan kan de kvej ud af dig selv, sådan nogle her skrive på parken, at de skal have 12-15 minutter? Men der berører du jo ligesom noget andet, ikke? Der berører du hele den her med, at man er nødt til at sikre sig, så folk ikke bliver syge og alt sådan noget. Og så laver man den sikre version, ikke? Det ville være oplagt at lave op på vores terrasse en sommeraften. Jeg tror, hvis vi fik dem til at smage det, jeg tror, der ville være mange, der ville være meget overrasket over, hvor lækkert det egentlig var. Man får lyst til at rose sig selv, ikke? Det er sådan en der, der er jeg faktisk komplet ligeglad med, hvad de synes. For det smager godt. Nå, næste version, der laver vi en sjovere version af en klassisk version. Og der er en af jer, der sidder og åbner panoen. Det der er formålet, det er faktisk at få muslinger med anisaroma. Finden, kørlen og alle de ting sammen er små detaljer, som sammen vil gøre, at der opstår en større kompleksitet i retten. Godt. Oliven og det, der ellers er med. Du smider alt det her ned i. Torben, så tager du det her, smider ned i. Du tager den her presser, ned i. Tag en lille smule salt, ned i. Ned med citronen. Så rusker vi. På med låget. Af med låget. Nu er der gang i den. Den er allerede begyndt at smide saft. Den er allerede ved at være færdig. På med låget. Nu står det lige 2 sekunder for at blive lun. Så tager vi kørvel. Af med låget. Rider den ned i. På med låget. Af med den, dreng, herop på bordet. Prøv at se, hvordan det lever. Hvad fik de? Ja. Det var meget kort. 45 sekunder. Ja. Halvanden minut. Men prøv at se her. Så tager man også lidt af fælgen. Og... Ja. Det er godt nok lækkert. Ej, hva? Jørgensen. Ja, det er bare i orden, det her. Det er lige før sovsen er det bedste. Det er altså en god sovsen, det er det. Den er vanvittig god. Nå, af med låget. Vandet koger. Sidste ret. Muslinger naturel. Det her, det bliver den blødeste musling. Der kan vi se, der var stadig noget hår, selvom man egentlig havde renset den. Ja. Faktisk er alligevel ikke dårligt. Den smager også en lille smule salt. Hvis vi tager den første, den med græn, rosmarin, timian. Mm. Det er helt klart blærerøvsversionen. Så er der den klassiske version, den som hiver den hjem på velsmag. Den sidste version her, hvor den er helt rå og kun lige fået noget varme. Den er jo konfronterende. Men det er jo helt vildt at se, at man kan lave dem færdige på 2 minutter, når der står 12 minutter på pakken. Det er ja, spændende. Det er bare i orden, det der bog. Tak. Ja, det var... Ja, det var meget lærerigt. Ja, det var sgu okay. Det var så lidt. Meget lærerigt. Men tak for inspirationen. Ja, giv en god fyraften. Jo, tak. Boys. Kunne vi ikke slukke branden? Det klarer du selv. Nej, kom nu. I har dragter på det hele.
Hvor er det fedt at mærke, at de i den grad har lyst, og der er jo ingen frygt i deres hjerter. De har jo i den grad bare lyst til at prøve at smage nogle nye oplevelser. Dejligt. Jamen, muslinger er ikke noget, jeg normalt spiser så mange af, men de har smagt rigtig godt, dem jeg har fået tilberedt i dag. Og en smule bedre end sidste gang, måske. Det er lige før, jeg tør at prøve østers også nu. Det er altid godt med noget sjov ballade, men jeg håber, de spidser pinden i morgen og har ørerne ude, fordi der skal de lære at lave mad. Det skal ikke være nogen undskyldning, bare fordi, at man kan blive kaldt ud på en udrykning når som helst. At det skal afholde en for at lave god mad. Så nu vil jeg lære drengene, hvordan man kan sætte nogle ting over, som faktisk kan tåle, at de ryger på udrykning. Og så kan de komme tilbage til det, og så vil jeg prikke lidt til dem og se, hvor modige de er. Det vi skal lave, det er vildsvinekød. Ja, okay. Hvor vi simpelthen smider den ind i ovnen, og så vil den bare stå. Nu skal I se, drenge. Vi tager lige saften fra herover. Bum. Hvis du tager, der ligger en olivenolie derovre. Oliven, olie. Nu så jeg, at du brugte den her i går. Ja, ja. Flemming, hvis du tænder ovnen på 200 grader. Du tager hvidløg ud over her. Og du sidder og finder noget salt frem. Citron, hvidløg. Hvad er det her? Er det laurbærblad? Laurbærblad. Masser af olivenolie ud over. Hvad har det her taget? Et minut. Nu kan I gå ud og pusse brændslangen, havde jeg nær sagt. I kan gå ned og træne. I kan gøre lige, hvad I vil. Kødet tager kun gavn af at få lang tid. Hvem blev udfordret mest af jer i går med blommuslinger? Jeg havde aldrig prøvet noget, der lignede til det. Jeg synes nemlig i går, at jeg hørte noget om, at østers var jeres yndlingsspise. Oha. Der tænker jeg jo specielt på dig. Ja. Nu skal vi lære at spise østers, og I kan også lige lære, hvordan man åbner dem. Ind, lige så snart jeg er inde, drejer jeg kniven, rækker den op. Nu ved jeg, at der er en lukkemekanisme herinde, så nu stikker jeg kniven ind og skraber låget op. Den lukkemekanisme, vi taler om, det er den her. Nu går vi ind og løsner den lige der. Dufter. Det dufter ingenting. Dufter der noget? Og det skal det helst. Så er det skidt, ikke? Tit, så gør man det, at man hælder den. Så kan den hænge fast, og så går man lidt i chok. Vi tager den op i hånden i stedet for. Så det vi gør, det er, at vi tager den ind i munden, og så tykker vi på den to gange. Og så mærker vi lige efter, om vi er ved at dø. Ja. Og så bagefter, så kan vi sluge. Okay? Ja. Klar? Det er ligesom at ryge på snotten. Ja, altså, hvis folk synes, hvis det her er fantastisk, så er det ikke noget for mig. Nej, det er heller ikke mig. Men jeg gjorde det. Ja. Ja. Hvor fanden er ikke noget for mig, det her? Tag lige et glas vand, hvis det er bare salt. Ja, det ved jeg da godt. Jeg synes bare, en forfærdelig spise. Altså. Vi skal lave pocheret æg. Pocheret æg, det betyder, at vandet må ikke koge. Det er lige under kogepunktet. Ved jeg tager et piskeris og pisker rundt, så laver jeg en spiral. Det vil også være med til, når jeg lægger mit æg ned i, og hjælpe æggehviden med at komme rundt. Så meget forsigtigt. Nu der er det vigtigt, at vandet ikke koger. Det, der sker, hvis vandet koger, det er, at ægget er jo meget sart. Så springer det. Det punkterer nærmest ægget. Okay? Stille og roligt, som den ligger, så kan man se, at ægget begynder stille og roligt at trække sig mere sammen. Her der er det altså vigtigt, at man ikke er utålmodig. Nu tager den op. Mærker. Nu kan jeg mærke. Prøv at mærke her. Uden at ødelægge den. Kan I mærke, den er fast? At viden er blevet fast. Ja. Og det er det, den skal, ikke? Ja. Der må ikke være noget klar hvide inden i, hvad? Nej. Det vil være ulækkert. Jeg drypper den af. Prøv at se nu her. Forestil jer det. Elden på et toast. Salat. Nogle grøntsager. Måske lidt revet ost ud over. Ja, sparer sig. Ja. Kør. Ja, man skal bare give jer det, ikke? Så holder I kæft. Man tager en 3-4 minutter. Står den anden dernede 3-4 minutter? Ja. Passer det ikke meget godt? Ja, det er ikke meget. Ligesom når du laver det almindeligt bedre kropdag. Er det på æggeblommen, man skal mærke? Er det viden? Nej, det er nok viden jo. Den ser faktisk god ud, tror jeg. Jeg prøver at tage den sådan her. Det er det, du gør. Er mit choice. Ja. Så gør det, du stille og roligt går ind den her vej, så vi ser, om der er noget ikke hvide. Ja, der er lidt. Jeg havde måske givet den der et lille minut mere. Lad os se din æggeblomme. Det er da flot i hvert fald. Det her, det bliver man ikke træt af at spise. Nej, det smager godt. Det er faktisk noget... Det smager godt. Couscous. De kan dampes, koges. Jeg kan godt lide, at man hælder vand henover, så suger den væsken. Problematikken er, at den klister. Så det, man faktisk gør, det er, at man tager noget
olie. Her der bruger vi noget valnødolie. Så pisker jeg det rundt. I dag jeg pisker den her nu, inden der er kommet væske på, så sker der det, at olien ligger så rundt om hver korn. Og når jeg så hælder kogende vand henover, så vil tabulen, den vil suge væsket. Men lige så snart jeg rører ved den, fordi der er olie, så hænger den ikke fast. Så bliver den løs og smuldrende. Men vi skal have nogle ting i, inden vi hælder vand på. En forslag. Prøv at tage en dadel hver. Den er meget sød. Hvis jeg nu lægger den her ned, og man får hele dadlen i munden, så får man sådan en eksplosion af sødme. Hvis jeg nu hakker den, så spreder jeg sødmen, så den ikke bliver så koncentreret. Altså, jeg har aldrig nogensinde brugt en dadel, men altså, det viser jo bare, at man har skyklapperne lidt på, og man går sin vant gang, så det er jo super fedt at få noget inspiration. Nu vil jeg gerne have noget friskhed. Noget, der liver det op. Mynten for eksempel, ikke? Jeg kunne så også godt tænke mig noget yderligere eksotisk. Noget, der skal drille. Så vi tager noget koriander. Lidt noget. Op på en tør pande. Ingen fedtstof. Tager vi vand. Hæld over. Nu lader vi den bare stå og suge væsken. Det er da super smart, for selvom vi er sidder, så kan vi bare lige komme ud, så står den egentlig klar, så er det bare lige over med vandet. Vi kan jo enormt godt lide salater, og det er en god gammel klassiker, salade niçoise. Det, der udmærker en salade niçoise, det er, at lige bortset fra, at jeg kan godt lide, der er kartofler i, så er det en rå salat. Skal der kapers i? Hvad siger du? Der skal kapers i, ikke? Det smager også godt. Og en sjov, så. Så lige nu, der har vi forslag. San Manzano-tomater, som jeg elsker. Vi har kapers i. Vi har grøn peber, der er snittet. Super fint. Anchoser kan jeg godt lide, at de er sådan tynde og aflange. Jeg har altså ikke lyst til at løbe tør for basilikum, så jeg købte lidt mere. Hvor er du bare sjov. Nå, jeg ved med mig også en skidtgang basilikum. Så har vi også en pæn blomst. Det plejer ikke at være. Jeg plejer ikke at være nære i midten. Det var bare fordi, du er hjertelig. Døde med Svend Auken. Ja. Det er heller ikke, det er heller ikke en dusk, det der. Det er en busk. Oliven. Mange stueærter. Lidt sjæl. Er det helt ude tidsubestemt? Kunne vi også godt lave det her, inden vi gik til gymnastik? Kunne den godt stå 2 timer? Eller? Går I til gymnastik? Ja. Kalder vi det? Idræt. Ja, selvfølgelig. Ja. Nu, for første gang, forsigtigt, vender den lidt. Nu er der stadig lidt tilbage, så begynder vi at smide æggene i. Fordi hvis vi havde ligesom rodet dem rundt, så var de smadret, ikke? Mm. Så dukker det sådan lidt frem, og det bliver lige pludselig lidt hyggeligt, ikke? Dreng, lad os få vores vildsvine kølt ud. Nu, bare ved at kigge på kødet, der er sket en markant ændring. Man kan se her, at kødet begynder at trække sig fra ben. Det er et af de første tegn på, at nu begynder kødet at blive mørt. Nu tager jeg lige og tipper den ned, så der kommer noget saft og fedtet. Smider den ind i ovnen sådan der, uden noget. Fordi nu ønsker vi, at den skal have farve. Prøv at se her, den har suget alt væske, men den er stadig lidt våd. Så nu tager vi lige et viskestykke henover, eller et stykke plastikfilm, hvad man nu har. Nu står den bare der. Det vil sige, at den hviler ligesom et stykke kød ville gøre. Nå, smart. Lad os få stegen frem og kigge på den. Hvad vil være lækkert lige nu? Inden saften. Ja. Så hvis I tager en ske, tipper den og lige gør sådan der. Ikke for meget gang, vel? Både 2 druer op. Nej, det kan godt se. Lige måde sådan nok. Nå, vores tabulet. Prøv at se, hvordan den skiller. Og det er den olie, vi havde i fra starten af. Så gør I sådan her, og sigter saften ud over, hvis I har en sigter, der ligger til det herfra. Er det her realistisk? Helt meget, meget realistisk. Ja, helt. Det er det. Prøv at smage. Det er okay. Det her, det vil de elske drengene, mener du? Hvad siger du? Ja. Det vil drengene elske, du. Ej, det er helt forrygende med det her. Det spiller bare. Altså, det er jo lige før, det kunne være ens livret. Ej, hvor er det godt. Ja. De andre skulle næsten have lov til at smage det. Ja, det skulle de. Jamen, dreng, har I ikke forstået det? Det skal de i morgen. Leverer I, så har I fået en ny skarp kniv. Når klokken er 18, så står maden inde på bordet. Er den kvart over, ingen kniv. Den er eftertragtet. Den vil vi gerne have fingrene i. Vi sørger selvfølgelig for, at maden står klar klokken 18 præcis. Så er kniven vores, og det vil da være dejligt. Så har vi i hvert fald en skarp kniv på stationen. Vi ses, drenge. Det gør vi. Super. Tak for det. Og hej. Nå. Skal vi finde notesblokken frem? Der er masser af sukkerærter og dadler. Vi skriver bare, hvad hver ret indeholder. Det er ikke indkøbstiden. Så sørger vi for at have det bagefter. Hvis vi laver dårlig mad i morgen, så er det helt sikkert, så skal vi høre for det resten af året. Sådan skulle det ikke så gerne blive. God kokkelever i dag. Men nu må vi se i morgen, om de er værdige til at få en af mine knive.
Nu gælder det altså ikke, nu skal det altså køre. Det er lidt komisk, at en brandmand kan brænde noget på, ikke? Kom for sagen. Det er varmt. Vi tager det stille og roligt. Jeg kommer aldrig op i den kran. Jeg er højdeskræk. Jeg glæder mig rigtig meget til i dag. Det bliver sjovt at se, om drengene har fået lært at organisere sig lidt bedre i køkkenet. Og så er jeg spændt på at se, om jeg skal med min kokkekniv. Men det kræver jo, at maden bliver serveret præcis kl. 18. Men vi har jo styr på det. Vi har jo været i god tid, ikke? Vi har puttet det hele og gjort det klart, ikke? Så har vi lige en lille god time til, når vi er kommet fra sport af til at få arrangeret det sidste. Det var chili, ja, mand. Jeg troede, det var grønt peber. Åh, svedis, mand. Hvor er de stærke, mand. Tænk, hvad dag, dreng. Hej, Bo. Hej, Bo. Tak for sidst. Hvorfor du tårer i øjnene? Jamen, jeg har lige kommet til, jeg troede, det var en grøn peber, der lå af de her små her. Det var altså ikke. Det var chili. Hvordan går det? Står til at fejre ruder, ligesom sidst? Det går fint. Vi har fået sat stegen over. Okay. Og de står og hygger sig nu. Nu skal vi lige, inden vi skal til sport, så skal vi lige have dem vendt. Må man komme med over og se det, kan man sige? Ja. Du må være med. Du må være med. Er det vold? Ja. Så er klokken 4, og der er idræt, og det gælder alle. Er vi klar til at gå til sport? Kan lige vente på de kartofler, der er. Ja, klokken er altså også kun 8 minutter i 4. Ja. Har vi en stegegaffel eller andet, vi kan vende med? Fornemmer jeg sådan, at I prøver at udskyde det og tabe i volleyball til mig? Nej, men vi bliver nødt til lige at styre på baden. Hvorfor tror du, jeg slår dig? Vi vil også gerne udfordre dig, jo. I hvad? Jamen, vi har en lille ting, vi gerne vil udfordre dig i nu. Jeg skal ikke op over taget. Kom nu. Nej. Udfordringerne er gode. Vi tager det stille og roligt. De er fantastiske. Jeg kommer ikke op i kran. Jeg har set, hvor højt den svæver. Vi tager det stille og roligt. Jeg kommer aldrig op i den kran. Jeg er højdeskræk. Never. Jeg har set den kran komme op i luften. Altså, hvor højt 30 meter er, når der er en netkurv. Er du helt sikker? Jeg er 100. Altså, netkurv. I fatter ikke. Hvor små mine nosser de bliver. Man mærker lidt på, hvordan føles det? Hvad snakker vi om nu? Og hvad er Stine? Vi havde arrangeret en lille præmie til ham, hvis vi havde fået ham op i. Men det er jo ikke en, man bare kan gå ind og købe. Et hvilket som helst sted, jo. Altså, det er jo... Det er en meget speciel gave, det er helt sikkert. Det er det. Nå, hvor er vi henne af? Jamen, jeg synes, vi skal lave det der couscous nu. Ja. Sande, det var i 9. klasse, han sidst havde været inde og spille volley. Det synes jeg godt, man kunne se på hans spil i dag. Kunne man ikke det? Han er bedre til at lave mad, end han er til volley, ikke? Ja, det må man skulle se. Hvordan går det, dreng? Jamen, det går faktisk udmærket. Okay. Er det mig, eller dufter der ikke lidt brændt? Jeg synes, der dufter dejligt. Jamen, så behøver vi ikke at kigge. Du er i gang med at snitte peber, ikke? Mm-hmm. Så ligger der forsløg foran dig og alt muligt. Ja, det kan jeg godt se. Ja, så rytter du brættet, så det er kun peberfrugt der på. Ja. Jeg ved godt, du er lidt nede over, du tabte i volley, men... Okay, hvor er det dårligt, mand. Det burde de være vant til. Der er ikke så meget ved i den der. Det er fint. Yes. Så er der lige oprydning. Hvornår skal vi spise, dreng? Klokken 6 præcis. Bum, bum. Der er mad klokken 18. Der står en kniv på spil. Nu dufter der brændt. Seriously. Det er lidt komisk, at en brandmand kan brænde noget på, ikke? Nå, for sikkert. Den der, den er nok som den skal være stort, så det ikke sådan... Den, ja. Det ligner da fuldstændig hinanden. Der er der ikke noget der. Der er der ingen forskel på det. Der spises klokken 18 sharp på første sal. Nu gælder det altså ikke, nu skal det altså køre. Varm dem lige før. De er iskolde, de her. Og så bare kaste dem og give dem lidt i ovnen. Super. Så gør vi det. I mine øjne, så skulle den jo bare have været serveret ind i det der. Så står folk bare og brænder sig på det her, gør de ikke? Ja, ved du hvad? Hvornår du begynder at blive sart over det? Men så nu laver vi om på det igen, men det er fint. Ja. Så det er igen den ældste, der går ind over rule. Det sker hver dag. Så er sådan det. Alderspræsident, prøv at komme herover. Passer det ind i den stemning, der er inde på bordet? Nej. Det er du ret i. Ja, men så jeg bøjer mig. Hvad? Kan vi få den igen? Jamen, jeg bøjer mig. Den er præcis 18. Værsgo ud og sæt jer. Hvis jeg lige kan få jeres opmærksomhed i 2 sekunder. Det, vi skal have i dag, det er en vildsvinekølle, som er stegt i ovnen med friske lavbærblade. Så vil jeg bare sige velbekomme. Tak. Jeg synes, det var med stolthed, at vi præsenterede det mad, vi har lavet.
Hvordan smager det, dreng? Smager godt. Det smager vidunderligt. Synes jeg også. Lækkert. Kødet er lige tilpas mørt. Det smager godt. Vi er jo spændt på at høre, om der tilgår sådan en skarp kniv på et tidspunkt i løbet af aftenen her. Det er ikke regnet. Nej. Sidste kommentar til dem, inden de skal ud og slagtes. Ja. Det er gode. Jeg synes, det er dejligt. Det er rigtig gode. Men de få midler, I har til rådighed, så er I skide gode. Jamen, jeg er fuldt ud tilfreds med resultatet. Jeg synes, det blev godt. Har I hygget jer? Ja. Det har vi. Men stadigvæk lige med den der lille snært og nervøsitet, vil jeg sige. Ved du hvad? Det smagte virkelig dejligt, og jeg synes, det så præsentabelt ud. Og herregud, ja, den brændte på. Det er lidt sort væsken, og... Men altså, prøv at høre. Jeg synes virkelig, det smagte rigtig godt. Og det, der var mest behageligt af alt, det var at se I hygge jer. Det, jeg glæder mig endnu mere til, det er faktisk at komme tilbage. Og så se, hvad der nu end møder mig. Altså, vi kan måske lave en lille aftale. Og det er, at hvis den sidder i skabet, når jeg kommer tilbage, så kan I selv finde ud af, hvem der vil torturere mig. Så tager du en tur op i stien? Så smider I mig op. Okay. Det er i orden. Jeg lavede jo en skarp kniv. Uden at skal give den til nogen, så kan jeg jo gøre sådan her. Vi vil også gerne lige give dig noget. Vi har lavet det her lille sæt til dig. Så kan du gå sådan og mentalt forberede dig på, at du skal op i stien. Så den har allerede fået dit navn bagpå. Og vi har sørget for, at det er en, der har lidt patina. Så du kan se, at der, der har været varmt i køkkenet. Sådan. Og så er der selvfølgelig en økse. Det er jo brandmandens fornemmeste værktøj. Så det er hermed dit. Tusind tak, Bo. Ja, det har været en sand fornøjelse. I bortset fra, at han ikke kan komme op i stigen, så tror jeg faktisk, at han kunne befinde sig rigtig godt her på brandstationen, og han kunne sagtens blive en del af holdet her. Vi ses, mand. Det gør vi. Det gør vi. Ja. Tak. Hej, hej. Hej. Jeg synes virkelig, at man har fået, hvad skal man sige, udvidet sin horisont. Man kan vist roligt sige, at det har ikke været nødvendigt at råbe stans ulykken her. Det har været hyggeligt, og det har været sjovt at være på en brandstation og mærke den energi og hørn, der nu er sådan et sted her. Jeg har hygget mig. Jeg er tilbage på Frederiksberg brandstation, og i dag er i den grad et anmeldt besøg. Så mine forventninger, de er heroppe, og det er der god grund til. Fordi hvis de leverer deroppe i dag, så skal jeg 32 meter op i himlen, og det er ikke frivilligt. Men er der pasta, så de stemmer sig selv ude. Er han blevet for stærk nu? Hvad? Det er løgn. Det er den bare ikke. Nu er vi tvivl i det. Hvad fanden? Hej, Bo. Goddag, Bo. Er du kommet over muslingerne? Ja, det har været det var ligesom det. Lige efter vores køretur, så forsvandt du, og så... Nej. Og man, eller det er en surprise. Nej, du må godt kigge. Så vi skal have paprikagryde? Nej. Du skal have gulasuppe. Har I kunne bruge det til noget, det her, I har lært? Det synes jeg jo. Altså, du gav os det der med de der fif med, at man skulle prøve at bestræbe sig på at lave de der ting, som kunne stå, ikke? Ja. Mens vi var inde og sådan, og man kunne gå fra det, ikke? Ja. Det kan vi med det her også, det vi skal have i dag, ikke? Ja. Det er jo dejligt. Ja. Cool. Nå, men jeg sætter mig ind og venter. Hey, det er ikke så 7 minutter. Værsgo. Du spænder. Fuldstændig. Jeg er helt oppe at ringe. Jamen, jeg tror, der sker noget stort i dag, kan man. Hvordan skal jeg vurdere? Er det en suppe, eller...? Det er gulasuppe. Det er gulasuppe? Ja. Okay, det er godt. Nej, hvor ser det godt ud, mand. Er der kød i? Ja, det... Hvor er det henne? Hvor blev ballet? Jeg vil våge den påstand, at vi har brugt flået tomater. Ja, nej, flået. Ja, god aften. God aften. Hvordan smagte med den? Smagte den godt, eller smagte den af pommeren til? Jeg synes, du skal komme herind, inden vi finder ud af det. Er det rigtigt? Ja. Jeg tror også, der er, øvrigt, der er for langt derovre til. Er der det? Jeg kommer dernede, hvis kommer der er, dernede, men super. Det finder jeg ud af. Hvis jeg skal komme med noget konstruktiv kritik, så synes jeg, at jeg synes ikke, at det er en suppe. Jeg synes mere, at det er sådan en våd ragu-agtig. Og så er den ekstremt tomatiseret. Det har du ret i. Altså, jeg savner, at den smagte lidt mere noget krydderi på en eller anden måde. At det er ikke sådan, det er ikke en playboy-ret, vel? Nej. Der er ikke noget... Prøv lige at høre, det er en almindelig torsdag, ikke, på arbejde, ikke? Der er ikke noget fest. Du opfører dig ikke så meget. Der er ikke noget fest i dag. Men jeg synes, det smager dejligt. Dejligt, og jeg skal nok hoppe op i den forpulede stige. Så får du den op. Ja, jeg skulle godt men... Og du styrer det jo selv, jo. Ja. Når du synes, det bliver nu, for meget. Slap af så nu. Ja, jamen, jeg er helt rolig. Jeg har vejlet været rolig lige fra begyndelsen. Så skal vi få det overstået.
Når man har sagt A, så må man sige B. Længere er den jo ikke. Så må man jo gøre det. God tur. Mange tak, skal det passe. Nu får du bare jæret ham op med fuld skrue, og så hugger du den lige en gang. Vi ses, dreng. Ja, det er godt. Det var dejligt at kende jer. Skal vi se, nu kommer vi familie ind over taget, og så endnu højere op. Den kan jo gå ind og så ned på den anden side af taget. Det er super smart. Super smart. Og man har rigtig god udsigt heropfra. Så nu er vi ved at være godt deroppe, ikke? Hvad siger du til? Ja, det er ikke sjovt. Er det ikke sjovt? Jo, det er super. Ej, det er fed oplevelse, ikke? Jo, det er det. Men selvfølgelig, hvis man ikke er så glad for højder, så... Jeg kan mærke mine ben ryster. Og jeg synes ikke bare, at jeg er så god en chauffør. Jeg synes, den gynger lidt. Ui, der kom vi tæt på der. Ja, nu blærer han sig. Fuck, sgu flot. Super duper. Jeg gjorde det. Ja, det var super sejt. Altså for den her af, så jeg ikke er i far for at komme op igen. I modsætning til allerførste gang, jeg var, så har I været kløgtige og taktiske i dag. I lavede en, der var en sikker vinder. Altså det, jeg synes, der har været det bedste, det var faktisk at høre, hvordan I har fortalt om, at I egentlig har kunne bruge det. Det var skide godt. Så du får et kram først. Det var da en positiv kritik, synes jeg. Det var okay. Jeg var glad for, at han kunne lide den. Jo. Nu er det mest Flemmingsret i dag, og ja. Man kan godt mærke på, at han har selvfølgelig været en smule nervøs. Ja, men han har prøvet at virke rolig i hvert fald. Tak for besøget. Tak for besøget. Og hils Karsten. Det skal du gøre. Det er godt. Vi ses. Det gør vi. Det gør vi. Hej. Hej. De er nogle værre charlataner, de drenge der. De har fået mig til at give dem en kokkekniv. De har fået mig op i 32 meters højde. Men de har flyttet sig. De har lyttet, og de har forstået nogle af tingene. Jeg kunne godt mærke på Flemming, specielt i dag, at det her, det var hans projekt. Altså, der var noget på spil. Og han ville i den grad gerne lave et veltilberedt og velsmagende måltid mad. Og det gjorde han. Sovsen smager kulør, karamel, soja. Du ville tro, det var affald. Affald til kokkene, der skal lave en varmrøget laks. Læg låg på, så ligger det ikke at få skorpe. Skier smager ikke af noget. Jeg er bare så enig. Det er du jo ikke. Hey, bare jeg er træt af at høre på ham, mand.